vi spurgte om jeg ville fortsætte, da Anton, han skulle på seminaret. Det ville jeg gerne. Det går ud på at spille nogle spil, som vi hver især, eller som vi alle sammen synes er sjove. Ikke? Jeg synes, det er fedt, det får ligesom børn til at komme ud og lave noget sammen, i stedet for bare at sidde og spille computer. Det er ligesom en anden måde at være sammen på. Man er ligesom tvunget til at sidde over for hinanden og ikke blive forstyrret af andet. Der var en, der sagde til mig i går, jeg havde egentlig tænkt på at tilmelde mig, men det skal man ikke. Man skal bare komme. Onsdag i efterårsferien, der er det åbent fra 10 til 15 med brætspil. Og der kommer en, der er dygtig til at spille skak. Og to af de unge piger kommer. Så håber vi, både børn og voksne, de dukker op. Det er en god dag i efterårsferien. Kom herop på biblioteket.